Call of Duty videoer, og jeg hedder Lukas, og min ven hedder Lasse, ja. Og han er 8 år, jeg er 10 år, og det er vores første Call of Duty video. Ja. Så ja, lad os bare komme i gang med den der video. Ja, og vi har lige spillet en FIFA-video, som I måske kan se ind på YouTube. Og hvis I skal søge på os, så hedder vi Lalu. L-A-N, meget simpelt. Og ja, nu vil vi det er jo fordi L-A, det står det siger vi er Lasse, og L-U, det er Lukas. Så. Kan man overhovedet se noget? Jeg tror ikke, de kan se så godt. Kan I se godt? Nej, prøv. Og folkens, vi er lige tilbage. Vi er lige... Vi skal lige gøre noget. Vi skal lige gøre noget. Ja, gør noget sådan. Så ikke så langt. Kan I godt se det? Ja, jeg gør lige det her. De kan ligesom ikke svare, Lasse. Men det her, det er sådan der. Kan I, når I ser videoen, så skriv lige, om I kan se, at vi spiller Call of Duty. Ja, Lasse, det behøver du lidt. Og vi vil gerne starte det snart. Og nu starter vi. Så skal vi bare se med. Bare se med, at vi spiller til at starte med sammen. Nej, mod land. Sammen. Mod land. Sammen. Mod. Sammen. Mod. Sammen. Mod. Sammen. Sammen. Mod. Spiller dig og din far sammen? Eller mod land? Okay. Ja. Det er vores første, som vi har sagt. Og den kamp vi spillede før, det var meget god. Ja, fodboldskampen. Ja. Der har vi lovet, at vi ville spille sådan en lille video ting. Og nu er vi bare gået i gang. Ja, det kommer til at gå godt. Ja. Måske ikke særlig godt for mig, Lasse. Nej, ham det går let. Lukas, han har spillet det i mange år. Velkommen, vi går bare i gang. Ja. Vi er lige tilbage. Jeg skal lige have nogle guder. Og noget. Ja. Så vi kan se, det er jo spillet. Han er den mindste. Han er den mindste. Ja, så nu vil vi gerne snart starte det. Ja. Men vi skal først lige vælge en map. Sniper. Jeg spiller sniper. No. Og vi gør sådan, så man ikke kan se hinanden på. Er du klar? Jeg ser lige min plade. Ups. Vi skal være sniper. Det kan godt være, at jeg tager lidt lang tid. Godt, jeg tager lidt lang. Okay, hvad vi starter med? Jeg skal lige finde musik. Altså, og jeg har fået lys i den. Og det kan godt være, at det tager lidt tid, men undskyld, beklager. Og så bare lige se alt det her. Skal vi gå i gang? Yes, det skal vi. Kun sniper. Kan jeg vælge din sniperklasse? Vi skal have det samme våben. Vi håber selvfølgelig, at vi får nogle like. Vi har ikke lavet så mange videoer. Og ja, ikke for at bede om det. Så, ups, undskyld. Det var ikke det. Og det galt ikke, som vi krævede. Vi døde. Nej, ups, jeg kommer til at tage forkert. Og jeg må lige overleve med den her. Jeg overlever med den her, imens du er det. Eller, har du må se en pistol? Du må bruge shotgun. Jeg har pistol. Du må bruge shotgun, jeg må bruge den her, det er lige sådan. Jeg vil have en pistol, når man tager lige den her. Og der er ikke hardcore mode til, så vi kan se hinanden, hvor vi er. Det skal nok blive sjovt. Og vi må ikke kigge så gerne. Nej, vi må kun ikke kigge på vores egen skærm. Og det er gysende, man skal finde hinanden. Ja. Så
Men nu må vi også lave en, hvor vi spiller sammen bagefter. Ja, det vil vi også. Og det bliver nok meget sjovt. Men som vi ser, det kan godt være lidt giftigt. Det skal helst være sådan 10. Ej, Lasse, det behøver du ikke. 7 til 10. I skal være 10 til hvad I nu vil. Ja, det kan godt være, at jeg ikke er 10, men jeg har fået lov til at spille det. Det er også lidt meget. Det er i hvert fald sjovt spil. I skal i hvert fald købe det. Så bliver vi glade. Og det kan være, at vi kan spille sammen. Så ja. Det vil sige, ved I vores adresse om det. Nu sender vi nu. Men vi ikke helst ikke have nogen, som der... Vi vil ikke have nogen, som der ikke er særlig. Vi vil ikke have nogen, som er særlig gode. Ikke for at være onde, men det er bare ikke lige så sjovt at klare dem. Vi vil have nogen, der er lidt gode. Ja, det er sjovt, når det er gode. Og måske en anden dag, måske søndag eller sådan. Det kan godt være, ikke næste søndag, men næste søndag eller lørdag, der kan det godt være, at jeg kommer her igen. Har du taget mit på? Nej, jeg har ikke taget mit på. Har du kigget på min skærm? Har du også kigget på min skærm? Nej, selvfølgelig. Eller selvfølgelig ikke. Ja. Ej, drik nu. Jeg vil gerne have et shotgun-plade. Men nej, undskyld. Shotgun-kamp. Du gør det? Ja. Kan jeg også have et shotgun? Men jeg kunne have en i hånden. Skal jeg dø, og så får du, så kan du nemlig tage mit våben? Jeg har også en shotgun i hånden, Lasse. Ja, jeg har. Har du taget min? Ja. Shotgun-kamp! Skydgun-kamp! Så viser vi godt til hinanden. Så sender meget bedre. Så bruger jeg ikke. Eller i hvert fald næsten. Er du bedre end din far? Det ved jeg ikke. Eller det var alle våbenkamp. Vi stod siden af hinanden hele tiden. Kom nu for straffen. Jeg vil altså lov til alt for mange. Næste video kan det godt være, at der er noget musik imellem. Kan man gerne tage den? Ja. Kan man godt tage til den? Jeg tænker selvfølgelig ikke. Men det kan også være, måske vi laver en dag noget på computeren. Vi ved det ikke helt. Au, det kender. Og skal jeg sige, man må lave en kamera, man kigger skærmen en gang. Og vi må gerne kigge skærmen. Eller nej, ikke kigge skærm den her. Hvorfor? Fordi... Ja, Lasse, det får se nu, jeg lige kommer til at gøre det. Og du må ikke kigge skærmen. Jeg er så fast! Se, der er hul. Jeg må ligesom ikke kigge på en skærm, Lasse. Der er hul. Hul. Må jeg kigge på en skærm, så se, der er hul? Ja, du må gerne lige kigge hullet. Okay, nu ved jeg, hvor du er. Ja! Hvad fanden er du gået? Nej, du er i starten. Nej, jeg er på at gå ud. Hvad fint er det? Hvad fanden er det? Hvor går man ud? Prøv at blive der. Nej, jeg er bange for dig. Det kan være, at jeg taler lidt mærkeligt. Det er lidt dårligt. Det kan godt være, at der kommer lidt udsmidt granater i. Nej, det er skudt på.
glemt at kaste en granat. Nu skyder han sådan. Der. Nej! Ej, det var faktisk heldigt, at jeg se dig. Nu ved jeg, hvor der er, jeg kan se det. Det er her sted. Ej, jeg skulle have sigtet. Men jeg kunne alligevel heller ikke have noget at sigte. Og så skyde. Så kaster bare den der her. Hvad er det? Hvor den der kasse? Eller dræb mig. Jeg ved ikke, hvor det er. Jeg er lige der indtil siden derovre. Jeg kan ikke gå. Det er faktisk meget lol, man kan dø med den her. Nej! Det var. Der er sniperkamp. Er det den her? Det her? Det er sniperkamp. Og jeg har bare fundet mit bedste sted, jeg kan stå. Der er det. Nej! Nej! Du skudte mig lige i hovedet. Jeg vil have din skud. Kan du godt det? Ja, man kan tage sådan, man kan bare gå over og våben. Men kun det, hvis det er det samme. Ja, jeg fik dig. Nej. Der er du. Jeg vil lige se dig. Nej! Så blev jeg desperat. Det er godt forstå, at han bedre. Det står 10-0 til mig. Der! Har du kigget på min skærm? Nej, overhovedet ikke. Jeg kan godt se det. Det står lige der, men jeg ved nu, vi går. Jeg prøver nu herovre. Jeg bruger at se. Så du ikke der kastet granaten? Er det Der der? er mig, der lige har kastet en derovre. Det kan godt være, at du har kastet. Kan du se fyrværkeri nu? Hvor? Der! Jeg vidste, jeg vidste. Jeg vidste det. Du er på der. Jeg vidste, der gang jeg kastede. Der! Nej, Jeg vil gå den her vej for at gå ud. Nå, der er ikke engang nogen udvej her. Ja. Nej, hvor du snyder. Ja! Snyder! Må Har jeg jeg ikke ikke lov til at dræbe Nej, mig? prøv at lave og dræbe dig. Ikke sådan bare. Nej, hvor du bare kommer løbende. Nej. Du har lige spottet dig selv. Der. Ja. Du kan ikke se. Ej, hvor står du? Jeg står helt hernede. Du kan lige kigge på min skærm. Jeg står helt over nede ved bilen. Nå. Kan du se mig? Nej. Prøv at gøre det igen. Prøv at se mig. Du rammer. Gør jeg? Derovre fra. Der. Nå, det var derfor, jeg ramte dig. Ja, der var 2 ting, der rammer. Både min granat, så var der en anden ting, der rammer. Så gik jeg efter den her grønne. Hey, er du der? Ja. Nej. Det var de, min sniper, den på en måde føles over til noget. Der stod sådan, så følte den sådan her. Det er en mod, man kan sætte fra. Har jeg stadigvæk mange skud? Det kan måske. Det kan måske også være, at vi laver det. Men vi laver desværre ikke nogen videoer selv. Det er kun os to. Ja. Det kan godt være. Jeg har måske lavet noget selv. Jamen, dem gider vi ikke sætte ud. Det er kun vores tos kanal. Ja. Og I kan godt se Det snart. står 17-0. Og hvornår er det, man skal... Hvad? Hvornår er det, vi slutter? Jeg har taget på en lille tid, så vi selv bestemmer. Det er da godt nok. Ja.